Hej, Hej. og velkommen til Episode 12 af AF Minecraft. AF Minecraft, Ja, nemlig. a.k.a. Multiplayer Survival. Men Nej. inden vi begynder på alt muligt fact shit, så kører vi lige den der underlige Så kører vi lige rouletten. Okay, sådan der. Nemlig. Okay, hvad skal vi nu? Jo, men det ved jeg faktisk ikke. Sådan der. Jeg kan ikke huske, hvad jeg var i gang med. Det kan jeg heller ikke. Jeg tror, jeg lavede et eller andet diamantmine dernede, fordi jeg ville gerne have den sidste diamant, vi manglede, sådan, så vi kunne få obsidian, så vi kunne komme til nether, så vi kan dræbe den der ting der, eller et eller andet. Ja, så kan jeg få lavet en beacon. Og den skal være over det bjerg der. Skal den det? Hvorfor Jeg ved ikke. det der bjerg? Nej, det der bjerg. Det der bjerg, det er fancy. Det har et træ. Lukker det der bjerg der, man altså. Men jeg kan ikke se bjerget. Hvor Nå. er det? Kigger. Nå, det der bjerg, det er ikke særlig meget bjerg, det er mere en bakke. Vi skal lige vise dem, hvad der vi lige har lavet. Okay, den her trappe. Nej, det er Lasse, der har lavet det. Og så har jeg lavet et hul herinde med en kiste. Og nu lægger jeg. Fuck. Okay, nu kom det. Så der. Fedt. Let's do this fact shit. Hvorfor er det random 3 nu? Ja. Hey, min farm. Klar sig lort og sådan noget. Jeg har lavet en dør. Hvad? Fuck dør. Hvad level er du egentlig i? 20. 20? Ja, jeg er level 20. What, man? Jeg er kun level 16. Haha, fuck. Hallo, man. Jeg fucking ikke kødbolle, man. Nu må du lige stoppe, man. Næste kødbolle. Nu på DVD. Nu på DVD for kødboller. Fås nu kun. Kødbolle DVD. Fås nu kun for 2,99. Bestil på. Hvorfor er så 8 altid så gange koldt? Hver gang jeg filmer så fryser jeg. Det er fordi, du er en emo. Nemo. Hvis du godt en emo, Livet det er en strus. What the Du er en fuck? emo. Du er en emo. Du er en strus. What? Så ringer Gustav. Bare lige, hold op, nej. Okay, jeg trykker bare på det der kryds. Ja, det plejer jeg altid at gøre. Det på ikke vil forstyrres, ikke? Ellers så er du totalt uprofessional. Og nu planter Ja, jeg men lige så er det nogle godt, jeg ikke er træer. professionel. Planter lige nogle regler. Det er ligesom, når det er, man spiller på Steam. Det kan jeg heller ikke finde ud af. Jeg skulle også have sat mig på... Hvad hedder det? Ikke forstyrres, da jeg lavede mit standable fuck. Jeg kan ikke... Ja, Stranded. jeg ved Det hedder det. ikke stranded. Det var det, jeg sagde. Nom. Norm. Der er det der hul, jeg lavede. Der er langt. Dunk. Ej, det gider jeg ikke. Faktisk. Men så er der bare lige sket det, at den er lukket ned. Fordi at, Hvorfor en? det ved jeg faktisk ikke, men Hvad fanden snakker du om? MLC, den er lukket ned. Jeg sagde bare, at vi var startet på den. Spillede der. Ja, jeg På den. spiller på MLC. Ja, det er lige sagt. Vi Men bor den i er en så by. lukket ned, ikke? Fordi at, der er et eller andet Hvad galt hedder med byen egentlig, vi bor i? Den hedder sådan... Trader Town. Men der enten, hvis det ikke kan fikse det problem, der er sket med den lige nu, så dør, eller så enten så ruller de tilbage nogle uger, altså sådan, fordi den sidste backup, der blev lavet, eller så laver det helt nyt map til 1,5 kommer ud, og hvis de gør det, så er vi sådan set lige glade, fordi at mig og Mathias, vi startede for 2 dage siden. Nå, det er så ikke, det ved jeg ikke, om Jeg ved ikke, når I ser den her video, så er det nok ikke 2 dage siden. vi startede den, hvor min telefon, hvad er dagen i dag? Det er lørdag. Vi begyndte torsdag, eller sådan noget. Nej, Vi startede den 7. marts. 7. marts. Nej, jeg skal på Brownsea. Den 15. Altså på næste fredag i næste weekend. Shit. Jamen, der startede vi i hvert fald på serveren. Så vi fik ikke bygget sådan meget. Nej. Jeg fik ikke engang færdig med et hus. Jeg blev faktisk færdig. Jeg fik også lavet en Jeg træfarm. var så også på, imens jeg var til spejder, skal du se. Prøv at se. Nå ja, jeg glemte ikke, hvad jeg MMO, så kunne jeg bare lige trykke superhakke på. Super. Alt det factionary fuck. Faction. Wow, tæt på. Gider bare ikke bruge døre. Døre er ydt. Ja, det er totalt kedeligt, man. Altså, har I lige hørt døre? Hvad er der?
Sådan gør du spiller for mig. Hey Lasse. Lasse. Har vi det der? Lad være med at gå efter mig. Lasse. Fuck you. Jeg kan bøves i hovedet på dig. Hørte du ikke, han bøvsede? Nej. Sagde okay, jeg er det armor. Hey, vi har motion. Yuppie. 3, 4, 5. Så højt her skal vores hus være. Okay, hyggeligt. Cocoa beans. Cocoa beans. Cocoa beans are nice. Nej, så faldt jeg sådan... faldt jeg selv ned. Bare lige man kan slå en kokobin ned. Kokobin. Ja, vi har nok lagt mærke til, det var kokobin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. La da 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 bi ba di bi di bi di bum bing gang gang gang. Just like what the fuck? Okay, man får lige lidt mere. Cool. Så, nu går vi i gang med at lave vores hus. Rar. Jeg er så uprofessionel. Jeg smider bare kokobins over det hele. Ratter. Racha. Waka, damen, skarverst. Okay. Griner du af, hva'? Kalder du mig en fag? Nej, En fag, jeg laver bare nogle kokobins. jeg kalder dig idiot. Det er noget helt andet. Ja, det er du ret i. Nej, 20 fps, det er bare ikke okay. Ej, nej. Sådan der. Det er dejligt. Okay, nu er det på Så sæt det dog lidt ned, mand. Men nej, okay, jeg styrer ind i en væg. Hold kæft, de steg hurtigt. Hvor hurtigt røg de op? Det var bare sådan 20, 50. Så sæt dog den ned på normal, altså. Nø, fordi det er alt for ja, fordi jeg er ikke normal, jeg er unormal. Jeg sæt den ned på fast, altså. Jeg har den ikke på fast, fordi jeg har den på fancy. Fordi jeg er så fancy. Wow! Ja. Hvis det lægger så meget for det, burde du jo nok gøre det. Det lægger ikke så meget mere. Jo, det gør. Men nej. Pickaxe time. Da. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave. Hun skulle gå ned og mine. Ja, men det er røvsygt, når man er alene. Jeg har lavet den der mine ting dernede, ikke? Så det gjorde jeg i sidste episode. Skal lige gå ned og finde nogle diamanter, eller hvad? Ja, det skal vi. Hey, der er en squid. Fuck dig. Nå. Hey, der er kul. Kul er nice. Ja, jeg elsker vi kul. Ui. Det er, man får XP af det. Au. Jeg skal altså lige have nogle hakker med, hvis der vi skal ned og... Ja, men jeg er ikke Mine. Jeg er ikke dernede endnu. Jeg tror du sagde ja, men jeg er ligeglad. Ja, fuck you. Fuck you, fanda. You can suck my... Ja, What det... the? Nå. Vi skal lige have noget... Hvor er vores kul hen? Op i min røv. Wow, det var tæt på. Røv. Vi skal lige have lavet fuld armor, hvis der vi skal have lidt pis. Legit? Lad nu være. 1 og 2 og 3 og 4 og 5 og Hvad 6 har og 7. jeg oppe? Siden jeg gør lige noget færdigt. If I die young, bury me in song, lay me down on a bed of roses, sing me in the river. Har der. Okay, det er mørkt. Ah!
Jeg dør. Nå. Nu kommer min mor hjem. Fedt. Det er hyggeligt nok. Ah! Der var han væk. Ah. Hej! Ej, vand. Filmer du stadig? Ja, Nå. jeg håber bare ikke, de kommer ind. Det var lidt noget. Jeg tror bare, du vil Så klipper jeg stoppe optaget. Så. Jeg klipper, hvis det er, at de kommer ind. Klipper jeg. Æbler! Så kan du også lige klippe det ud, jeg lige har sagt der, ikke? Nej, det kommer lige ind. Ja. Jeg slukker lige om lidt. Fedt. Ja. Hvad er klokken? Den er kun lidt over 10, er den ikke? Jo. Hvad er der? Nå. Okay. Okay, den er faktisk 11. Er den 11? Mm. Nå, jeg troede, den var 10 kun. Hvor er vi gode til at observere sådan noget pis. Hvorfor skal du altid bruge vores ressourcer på lort? Ikke? Op i røven. Fordi det er nogle gode ting, jeg har. Okay, hvor lavede du det der lort hen? Under jorden, sjov nok. Jeg tror alligevel ikke, vi kan nå det i den her episode. Vi laver en jernindgang til en X. Sådan der. Nu har jeg repareret en pickaxe. Der er en enderman. Jeg smutter tissemand. Nå. Vi kan også sige... Jamen. Hvor er den? Der. Åh, hvor er den? Der. Bitch! Son of a bitch! Okay, jeg er allerede ved at dø. What the fuck? Hvor blev den af? Der, lige bag dig. Den pruttede. Multikill. Fucking awesome. Spørg lige må filme færdig, sådan så ved de at... Ja, men det er sådan noget uprofessionelt at spørge om. Det er det, der er farligt ved at begynde at filme inden nogen går hjem. Så kommer de ind ad døren og alt muligt lort. Måske skal man have sådan en rød lampe for døren, sådan... Beep, recording! Jeg kan godt lide min tekstpack, du har sådan nogle røde øjne, du er sådan en transformer. Røde, flotte øjne, okay. Jeg er så sort for mig. Okay. Ja, okay, men det er det ikke med mig. Man kan ikke se dit ansigt. Heldigvis. Nå. Det er lige nede i det her hul her. Okay, så lad os... Get to work, man. Ja. And mind some bitches. Okay, jeg har allerede stof med det. Det var da heldigt. Jeg har 2 jernskovler, 2 picks. 2 metalpick. Og så har jeg mit Assassin's Creed sværd her, og så skal der bare rock and roll. Er du bag mig? Du er her jo ikke engang. Hvor langsomt. Velkommen til Lærer 12. Alle udgange er farlige. Nå. Så. Wow. Ja, jeg havde ikke nok ovn, så jeg blev nødt til Fanden. at improvisere. Hvorfor går du ikke bare den her vej? Jeg har 3 veje at lave, og de veje kan du lave flere veje. Som du kan blive til flere veje. Og du skal gøre det din lort. Jeg har lige fundet jern. Lol. Jeg har fundet guld. Lige over os. Bare lige over mig. Ej, hvor nederen. Hey, jeg har lige fundet diamanter. Lol, har du. Ja, prøv at se. Lol. Så skal du begynde at filme nu. Ja, lol. Ja, hvor mange bliver det? Jeg skal lige mine hænder. Prøv at tænke på, hvis der er 8. Prøv at tænke på, hvis vi havde været med i diamantjagten. Så ville vi have tabt så groft. Fordi vi har gjort det i 12 episoder eller noget, mand. Der er 4 diamanter. Nå, jeg vil sgu da også gerne lige. 5! Og så skal det mig alle sammen. Ej, jeg har, kun 1, lol. Nå, jeg har 4. Det var en fed episode. Tak fordi I så med. Ja, jeg har ikke nogen outro, så fuck yeah. Var det bare det?